comes off. Yes. Like, unless we fixed it. Oh my god. Jeg ved det ikke. Det må vi se. Det burde den ikke gøre. Det gør den, ja. Det er bare meget lavt. Nej, det skulle den ikke. Shit. Jeg ved aldrig, hvad jeg programmerede jer. Nej. I skal ikke samme flaske, eller hvad? Nej. Det vil vi få ringe til. Jo. Jo. Altså, ikke, den er kommet længere, end jeg har nogensinde har været. Ja, ja. Ja, ja, ja. Jeg vil skyde på der. Jo, det tror jeg. Den er det rigtige sted. Nå. Prøv at se, hvad den er. Ja, ja. No. Vi får vel penge til det. Jo, jo. Så får vi penge. Hvorfor er den givet op? Ah, yes.